Jeg står her sammen med socialdemokrat Susan Gyllekilde, og Susan, først og fremmest, hvad har din valgdag ud på? Jamen, jeg har været valgstyrformand i vores nye sted, Sundparkhallen, vores nye valgsted, og det har været en super oplevelse. Vi har jo samlet et lille område af byen, hvor der traditionelt ikke er afledt ret mange stemmer, og har koncentreret os meget om at få unge mennesker til at stemme. Og det synes vi faktisk er lykkedes rigtig godt. Vi har haft en meget høj valgdeltagelse af unge førstegangsvælgere, og så har vi rent faktisk også haft en meget høj valgdeltagelse af ældre etniske førstegangsvælgere. Det kunne vi se, fordi vi måtte hjælpe rigtig mange mennesker ind i stemmeboksen og hjælpe dem med at afgive deres stemme. Så vi synes simpelthen, det har været en kanon oplevelse. Stemmeprocenten er selvfølgelig ikke så høj, men vi nærmer os omkring de 45%, og det synes jeg faktisk er en stor succes. Overrasket er? Ja, det er positivt overrasket er vi. Vi er rigtig, rigtig glade for, at folk har stemt derude, og at det har haft en positiv indvirkning, at vi har lagt et afstemningssted meget, meget tæt på der, hvor folk bor, og hvor de færreste faktisk har bil. Så det har overrasket os positivt, rigtig meget. Klokken den er cirka 10:30 om aftenen. Du er kommet herned til for ganske nylig at være rundt og hilse på lidt folk. Hvad synes du om stemningen? Jamen, jeg har jo en kanon stemning lige i øjeblikket. Men altså, man skal jo ikke bælge til bjørn, alting er i orden. Så lad os lige tage den græn salt. Men lige nu, når jeg her klokken 10:30 om aftenen, så ser det jo kanon godt ud. Ja, det ser ud til, at Socialdemokraterne styrer. Ja. Og det synes jeg faktisk, at vores borgmester Peter Sørensen har en meget stor del af æren af. Jeg synes, han har gjort det fantastisk godt, og jeg tror, at borgerne er fuldstændig enige i, at han skal fortsætte.